Ser det sådan sådan ud. Og så har vi sådan tre møller, og alligevel så sker på vores altan. Der er mine kartoffer. Igen. Den var Palle fået, fordi de havde hugget hans vaskemaskine. Han havde skrevet sig op til vask. Så var der en anden, der havde hugget hende. Så blev han så selv. Så kom han. Fik han sådan en repot der. Så vi ønsker, at der kunne fortælle mig, hvorfor ungerne har pludselig skrige sådan. Det er godt nok 80 år, og jeg kan sgu ikke huske, at vi har skrevet sådan. Når vi leger det. Og vi leger jo ikke på tusen. Ja, det er min sommerbogblomst, kalder jeg den. Og den der, der skulle være fire, der er jo kun to i år. Ja. Den der, den er bag, så den opdager på den dag. Så jeg flyttede den blomst, jeg havde plantet der. Den der, det er ingefær. Jeg opdagede, at den var begyndt at gro. Så knækkede jeg den over og satte det halve der. Nu må vi se, hvad det bliver til. Og de små stemmer og blomster. Og min rose, den drikker og drikker og drikker. Jeg kan nok vide, om der overhovedet kommer blomster i den mere. Det er jeg spændt på. Og den der, den blomster også utrolig meget. Og det der, det er en solsikke. Den kan vi næsten se gror. Der er for øvrigt lagt nogle tomater ned ved siden af, men der er ikke kommet noget op, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er tomater, det der. Jeg har ikke forstand på det. Det finder jeg ud af, når det dør. Ja. Og dem der. Jeg tror, det er ukrudt, det der. Jeg ved det ikke. Ukrudt, det kender jeg heller ikke. Altså, det kender jeg heller ikke. Det ligner sådan noget sender. Den der, synes jeg, er så sød. Det er nogen palle, han har købt. Den er sgu da sød. Den der har jeg flyttet derhenfra.